Ja, kære alle. Som borgmester har man jo både gode og mindre gode opgaver. Derfor er nogle dage også sjovere end andre. Men i dag er en af de rigtig gode dage. Og jeg er glad og jeg er stolt over, at vi i dag kan igangsætte byggeriet af det nye ældrecenter her i Strig. Byggeriet er i sig selv et stort og spændende byggeri. Samtidig er det sidste del af Middelfart Kommunes ældreplan. Med det nye ældrecenter har vi realiseret planen om et nyt ældrecenter i Stribområdet. Med byggeriet får vi ikke bare 40 gode boliger. Vi får også et moderne center med café, aktivitetslokaler og gode faciliteter for medarbejderne. Dertil kommer, at vi som noget helt nyt får to store væksthuse. Ikke drivhuse, men væksthuse har arkitekten belært mig om. Væksthuse, som med deres behagelige klima skal give beboerne og brugerne nye muligheder for at nyde natur og vejr. Samlet set får vi med det nye ældrecenter her i Strib også et nyt og anderledes tilbud til vores ældre borgere. Vi får nemlig det første ældrecenter her i Middelfart Kommune, opgjort efter leve-bo-miljø-tankegangen.